Og her går starten på Nordtofteløbet. Det er meget spændende. Kåre er i pole position. Så kører vi. Og vi ser, hvad der sker. Kasper kommer hurtigt ind. Hvad sker der der? Det er meget tæt. Kåre har lagt sig i spidsen. Kåre er solid i spidsen. Det er ikke at ske med Anders. Han er helt nede på 4. pladsen. Så kommer Kåre. Jeg tror ikke, de får hentet Kåre der. Det tror jeg simpelthen ikke. Så kommer det her nedad. Kommer Kåre. Kåre i vanskeligheder. Kasper er godt sur. Han er på 4. pladsen. Så kommer de rundt. Kåre nummer 1. Anders på 3. pladsen. Kasper på 4. pladsen. Kåre kommer ned ad langsiden. Han er suveræn i spidsen. Så kommer Mathias. Og Anders og Kasper. Og hvor bliver Musli af? Musli kommer dernede ad langsiden.